fandme god, når jeg aldrig været med til noget lignende, mand. Det er fandme god, når jeg skal ringe til pisser, nu sender jeg ud på. Jeg skal bare have en på årsring, de forbandet har kørt og kigger på mig. Nå, det er jo super duper den der. Nu må de fandme få en med et kæp i morgen. Jeg kan finde ud af at overholde tid, at I får at høre for, at ikke at fortælle dig. Bare høre for, at I får at mærke for dig. Det er fandme god nok billigt at gå hjem her på tirsdag. Det skal fandme have lige skrin, det kan jeg fortælle dig. Herude. Ja, så kan man jo spørge sig selv efter, om det er sjovt, det her. Ej, det er fandme god nok sjovt, hvor forbandet høns, der gider at stå op. Fandme få en med lue i morgen. Fandme sjovt, fandme få en på skrin. Ja, det gør det fandme også. Surlev helt over himmelmanden ind i. Fandme ligger så til klar 6 om morgen. Fandme hjem på hysterie. Jeg fandt hjem på skrin, det er fandme ligeglad med. Fandme bare pisse med af. Så fandme, at man ligger på en bænk og sover. Kommer lige en bund, når man ser, om man har det godt. Så tænker jeg bare, nej. Jeg bliver nødt til at sige, ja. Fordi ellers så man ikke begynder at hyle. Men så er jeg på at vandre tukker igen. Det er jo super duper irriterende. Så jeg overvejer også lidt om ham der bundemand, han skulle have en på skrin. Men han passer jo bare sit arbejde sammen med ærsager. Men hvis det er op til mig, så skulle han have en på skrin. Og jeg får bandet for, at de kigger på mig. Så ikke lige det. Kage smut, Majas. Kage du smut. Ja, hold i kæft. På en skala fra 1 til 27. Hun går op med så lige lærer på den bænk der. Så hun nok sige 27. Men så er jeg ligesom alting andet. Man kan have godt uden, der skal være noget skidt til. Så begyndte jeg lige pludselig at fryse. Super duper irriterende. Så prøv at hjemme igen, det er jo fucking koldt det her, mand. Men vi må give en gas næste weekend. Lure.